Jeg vil gerne lige vise nogle af de tyngdebamser, som jeg forhandler her hos Vika.dk, og vi starter hos Hugimals og med en af deres klassikere, de store tyngdebamser her, og den har et helt unikt design med vægt i fødderne og i armene og tyngde inde på maven, og det gør, at når man sidder med ham og tager ham omkring sig her, har man en fornemmelse af, at han lægger sig ind til kroppen og krammer tilbage. Det er en helt unik følelse, og den er simpelthen så lækker. Derudover så kan han og alle hans venner, for den sags skyld i samme serie her, kan vaskes. Man kan simpelthen tage fyldet ud her, og så putte betrækket til vask. Og fyldet kan også forsigtigt skylles op i hånden, og så selvfølgelig bredes ud og ligger tørre. Ham her, han vejer 2 kilo, og han har en flok venner. Han har en bjørn, og han har et dovendyr som ven, en hundehvalp, en koala, og en ræv og en panda, og en gris også. Han koster 559 kroner og 20 øre eksklusiv moms. Så er der også kommet en mindre model fra Hugimals, de her hover-rounds, med tyngde ude i vinger og arme, luffer, hvad de nu er udstyret med, og så tyngde her i kroppen, der ligger hernede i bagdelen. Hover-rounds kan lægges omkring skuldrene, enten den her vej, sidde lidt for skudt, eller lægges over skuldrene den her vej på. De kan varmes i mikroovnen, og de kan også køles i fryser eller køleskab, hvis man har behov for den ekstra sansestimulering. Sådan en fyr som ham her, han vejer 1,1 kilo, og han koster 239 kroner og 20 øre eksklusiv moms. Den næste jeg vil vise jer her, det er dovendyret Sleepy. Han vejer 1,3 kilo. Han kan ikke vaskes. Han har tyngde i hænderne og i fødderne og i numsen her. Og så koster han 279 kroner og 20 øre eksklusiv moms. Næste i rækken, det er en af tyngdebamserne fra Mindful and Company Kids fra Australien. Det her, det er hundehvalpen Charlie, og han har også lidt forskellige venner. Han har en ræv og en blæksprutte, og han har en flamingo og en elefant som ven også. De vejer alle sammen 1,6 kilo, og udsalgsprisen på den, ikke eksklusiv moms, den er 439 kroner og 20 øre for dem her. Så har vi tyngdebamserne fra Weighted Wildlife. Der er en hel del forskellige modeller. Jeg har bare lige taget et lille udsnit med her. Der er for eksempel en puma, hedder sådan en her. Og der er en bjørn her, og der er en spækhugger. De vejer lidt forskelligt. De spænder imellem lige knap 1 kilo, og så helt op til 1,5 kilo. Prisen for dem her er 303 kroner og 20 øre eksklusiv moms, og de kan altså alle sammen vaskes på en skånevask ved 30 grader. Det anbefales lige at lægge dem i en vaskepose for lige at skåne pelsen lidt ekstra. Det sidste jeg lige vil vise jer for nu, det er de her tyngdepuder, eller en af dem fra Kohoso. Og den fås i 2 kilo eller 3 kilo, og den kan man simpelthen tage betrækket af her, og så tage posen ud indeni, så at betrækket det kan blive vasket. Puden her, den kan varmes både i mikroovnen eller køles i fryseren eller køleskabet, hvis man har behov for det. Den er lavet i sindssygt blødt bambusfrotté, så næsten de mest sansesarte vil kunne bruge den her pude her. Og prisen på den, det er 380 kroner eksklusiv moms for 2 kilo og 420 kroner eksklusiv moms for den på 3 kilo.